Vidste I godt, at denne her sang, vi lige har sunget, den blev skrevet inden 1. verdenskrig? Og ved I, at kvinder fik stemmeret i 1915? Ja, det vidste vi. Nå, godt. Men ved I så, hvad der skete i Roskilde? Den 14. juni 1917. Roskilde Festival. Det er ikke i 1917. Ja. Nå, men jeg kan fortælle, at købmand Harry Jensen, han modtog en fejlleverance. Hvad var det, en pige i stedet for en dreng? Det var så dumt, ikke? Han havde bestilt en søn, og han fik en datter. Det kan du bare se. Ja, man kan jo forsøge at bestille, og så må man jo tage det, man går. Ja. Hun hed Elise, men vi kender hende jo bedre under navnet Lise Nørgaard. På en markedsplads, hvor jeg var færdig med at spille, stod jeg kold og træt bag scenen og slappede af. Da jeg hørte nogen mumle ganske stille, og en mand med en lille hund så på mig og sagde: hej du spændmand, vil du sige mig, hvad det samme? Og hvad er det, for jeg mener, hvad det ord? Og herre slukker livets flamme, han skal forlade denne jord, hvor han tager med sig i himmel. Filosofi med en betydelig mening i. Jamen, hvorfor ligner kvinden en bevis? Jo, se, hver en sød Amanda er fyldt med løgn og propaganda. Og hun bliver trykket i den mørke nat. Og abonnerer man, så får man opfald. Gamle eksemplarer har ikke stor værdi. Dem gider ingen gå om blade i. Næh, man bør have sin egen og læse den i fred. Det er fyldeligt, når de andre læser med. Skal være hendes paradis, at derfor ligner kvinden en avis. England, men sådan gik det ikke. Han skulle være ved med at tavisere. Zunächst kam Adolf nach Berlin, wo Zukunft wollte grüßen ihn. Und dann hat den Kopf verloren. Og så gik Adolf under jorden. General Zukov kom til Berlin og ville hilse på ham, men det ville Adolf ikke, og gik derfor under jorden, hvorfor han aldrig kom op igen. Træk vejret. Herr Goebbels fik en lang Geschichte. Ach, warum spricht der Führer nicht? 12 Uhr stod der auf jeder Glocke. Er spricht, er sprach, er ist gesprochen. Men så ærlig, hun var varm durch hjemmets bryd. Men en rig mand blev begærlig, og så tog han hendes dyd. Sådan er kapitalismen, hun tager